Hver morgen stemmer det ind med hundredvis af unge studerende, hovedparten sultne efter viden, på Aalborg Universitet. Bla bla bla. Men nogle gange tænker de studerende på anden sult. For uden mad og drikke dur den studerende ikke. Og så er det jo heldigt, at de studerende har mange køleskab til rådighed til deres madkasser. Fakta. Der er fundet skimmelsvamp i 87% af køleskaben på Friis. Fakta. En tredjedel af de studerende har haft Roskilde-syg som følge af daggamle madpakker. Fakta. I 2012 faldt vidensniveauet på første semesterstuderende med 57%, og det er stadig faldende. På trods af de klamme statistikker, er det lykkedes en gruppe studerende at finde en løsning. Det er i virkeligheden elementært. Vi skal selvfølgelig have en kantine på Friis. Er med til at gøre en forskel? Klik ind på kantine.nu.